Her bringer vi fjerde del af Barne Andersens erindringer med Hvidstengruppen. Dette afsnit handler om modstandsgruppernes domme i krigsretten i København og Hvidstengruppens dødsdom. En vind på lang og mørk på hår, og fem på bandede år, har knuden landet i sin hånd, med kulde og sult og savn. Og der fik skid på skoven, skor på skor, og der fik grønne skab i smerten. Godt til modstand, alle danske falde, men som vind og mørk land. Den første gang vi oplevede, at nogen af os blev hentet til krigsretten, var en aften efter klokken 10. Klokken 10 skulle der være ro på cellen, og så kunne vi lægge os. Pludselig går døren op, der bliver låst op, og en højt stående befalingsmand trådte ind i cellen, og så skulle vi stå ret. Det var midsommer, det var varme, så de fleste af os lå med bare overkrop. Vi måtte op og stå ret der. Så læste han nogle navne op, og da han havde gjort det, så forklarede han, de skulle i morgen tidlig gøre sig færdig og ville blive afhentet til krigsgrad. Det var Hornslet-gruppen, der kom for først. Efter den, så var der en gruppe oppe fra Storholm ved Viborg. Så var der den fra Ranum ved Farsø. Og så Hvidstengruppen af vores til sidst. Den første aften, vi oplever, at disse navne bliver læst op, og de får besked på at gøre sig klar, og vil blive afhentet til krigsretten dagen efter morgen, og han vender sig og går igen, der bliver der så mærkte de stille i cellen. Jo, vi sludrede nok lidt med hinanden, ligesom vi var klar over, at regnskabets time er ved at være nær nu. Dagen efter om morgenen var der vind på styr, masser af vagter, og de blev ført ud. Og hele dagen går, og der er en trykkende stemning i cellen. Vi ved ingenting. Da det bliver aften, kommer gruppen tilbage. Der manglede to mand af gruppen. Vi spørger ikke. Vi er afventende. Men inden længe får vi at vide, at de to var dødsdømte. Dem, når de kom tilbage fra krigsretten, der var dødsdømt, de kom ned og sat i noget, de kaldte dødscellerne, ned i kælderen. Så går der en 8-10, så er det gruppen oppe fra Storholm ved Viborg. Der var en pastor Severinsen, der var med der. De bliver hentet, og da de kommer tilbage, manglede der 4 eller 5, jeg husker ikke så nøje. Det var dødsdommene. Der igen var trådt i kraft. Men det viste sig alligevel, at 11 dage efter, der blev de benådet, de dødsdømte, fra denne gruppe. Og der oplevede jeg det særsyn, som jeg ingen forklaring har på. En teglværksarbejder fra Storholm, stor og kraftig, mørkhåret mand. De 11 døgn, han havde sat ned i dødscellen med dødsdom. Han var lyshåret, da han trådte ind til os i cellen igen. Så kom gruppen oppe fra Ranum med Christian Ulrik Hansen i spidsen. Det blev til 8 dødsdomme.
de mennesker, de var så fuldstændig sikre på sin dødsdom, og alligevel ind til den allersidste dag, før de skulle for retten, så talte de om, hvordan Danmark ville blive, når krigen var forbi. Med smil på læberne, så kunne de fortælle op og ned af døre og stolper, hvad de ville gøre, når det nye og det frie Danmark, det skulle bygges op. Og sige farvel til disse mennesker, uden nogensinde at have set så meget som en tårer. Det glemmer man aldrig. Det var mere de dødsdømte, der ligesom skulle trøste vi andre. Det var ligesom de havde en hel del og ville have sagt os, inden de måtte gå ud af cellen. Christian U. Hansen, han gav mig et lille bitte hæfte. Han har været spejder før i mange år, og det var et lille bitte hæfte med et par linjer at læse op hver dag for sine spejdere. Det havde han med sig. Han havde det i foret i det ene bukseben. Da han gik rundt i cellen og sagde farvel til os, så siger han til mig i det lige så stille, det lille hæfte, går over i min hånd. Så siger Christian, der er altid nogen, der overlever en krig. Det har du været hver gang, det bliver der den her gang. Så hvis det bliver nogen og jeg her i cellen, der får lov at leve videre, så glem aldrig at fortælle videre, hvad vi har oplevet. Det kunne da være, at der kunne være nogen bag af det os, der kunne lære lidt af, at sådan skal vi i hvert fald af opføre os. Det var Christians måde at sige farvel på. Så kom den aften, hvor det var vores gruppe, og da befalingsmanden havde læst alle vores navne op, så i stedet for at fortælle os, at i morgen tidlig vil vi blive afhentet til krigsretten, så sagde han kort og godt, alle specialvæsen. Og det gjorde vi jo. Vi havde været der og set, hvordan alle de andre grupper. Den morgen, som vi så skal til krigsretten, Pastor Severinsen fra Ståholm-gruppen, ligesom vi skal til afsted, så siger han, kom herhen, kammerater. Der havde han stillet sig an i modsatte hjørne af cellen, som hvor døren var. Der var vagtposter, der stod inden for døren, og nogen udenfor, håndgranater, der stak op af støvlerne, stålhjelme, råben og kommanderen. Men pludselig siger den her pastor Severinsen, kom herover, venner. Og pludselig, så var det ligesom, vi følte faktisk ikke, at tyskerne var der. Vi gik over til Severinsen, han foldede sine hænder og sagde de kendte ord for os. Frygt ikke for dem, som kan slå leve med det hjælp. Så sagde han samtidig, jeg giver hver enkelt ejer Guds velsignelse og lov til, hvis det I nu bliver udsat for i dag, for krigsretten. Hvis I opdager, at en løgn kan bruges, så brug den. Blot vær helt sikker på, at den ikke skader nogen andre mennesker. Dem i stedet for i dag, det er ikke almindelige mennesker. Det er faktisk ikke mennesker. Derfor har I Guds velsignelse. Det var så mærkeligt, fordi man kan jo ikke gå derfra med den bestemmelse. Ja, nu finder du på noget at lyve. Det kan man ikke, hvor det er så vigtige ting som livet, der står på spil. Både for en selv og kammeraterne. Men under retssagen derhenne på Dagmarhus, på et vist tidspunkt blev jeg spurgt, om jeg virkelig troede på,
at engelske flyvemaskiner fløj herover for at kaste cigaretter, cykeldæk og chokolade ned til os. Der var det ligesom Pastor Severinsens ord. De kom til mig, og jeg sagde, ja, det troede jeg. Jeg havde været med til at ryge cigaretter og spise chokolade. Ganske få stykker, som lå oven i sådan en container. Og det var ligesom netop lige fordi, han havde sagt det der om ånden. Da min dom lød på livsvej i tugthus, der blev det sagt, på grund af min ungdom og uvidenhed, var jeg benådet til livsvej i tugthus. Den morgen, som de så blev henrettet, det fik vi at vide på den måde, at ude på gangene i et hver fængsel, der er der altid nogen af fangerne, som kommer ud og skal foretage og hjælpe til med visse stykker arbejde. Enten dele mad ud eller gøre rent på gangene. Den 29. juni, en varm sommerdag, tidlig om morgenen, står der to vagter i døren, og så en, som vi kaldte den tosset københavner. Var en københavner, som selv var klar over, at hans dødsdom lå også i en skuffe ved Gestapo. Han hjalp til derude på gangen, og han brugte mund og havde et humør, som kun en ægte københavner kan gøre det. Derfor kunne vi yder godt kalde ham den tosset københavner, uden at mene noget alvorligt med det. Denne morgen kommanderer han ind ad døren til os, at vi skulle tage hver sit håndklæde i hånden og stille os i en række. Det var 6 mand tilbage derinde. Og så skulle vi gå forbi og så aflevere det håndklæde, og så skulle vi gå en gang til, så ville vi være for et rent håndklæde. Min gode ven og kammerat er i Svinding fra Roste, der nu var den ældste af os. Han sagde, nej, hør nu din tosset københavner. Vi har jo lige fået ren håndtøjklæder. Det er ikke 3 dage siden. Ti stille og hør efter, hvad jeg siger. Indimellem, så fik han skæld ud. Der blev kommanderet med ham af tyskerne, at han skulle da snabelhalten. Han skulle se, at der var for afleveret i håndtøjklæder. Men det, han ville have os fortalt, det ville han så fortælle os indimellem. Vi gik og afleverede, og henholdsvis fik vores rene håndtørklæder. Og der fortalte han, at vores kammerater var blevet hentet kl. 11 i aftes, og at de var blevet henrettet nu til morgen. Det var han helt sikker på. Men vi skulle følge røgn fra Ørstedsværkets skorstene. Skorstene, dem kunne vi se fra vores vindue, når vi stod op på en taberet. Hvis de skorstene holdt op med at ryge klokken cirka 9, så skulle vi tage det som en hilsen udefra. Fordi så ville der være generalstrejke, ganske sikkert, over det ganske land. Vi fik de rene håndtørklæder, og efter han var gået, så satte vi os stille ned, og noget efter, så begyndte vi at holde udkig med skorstenene derovre på Ørstedsværket. Da klokken var ved at være 9, der røg det kun ganske lidt fra den ene af skorstenen. Og så nynnede vi lige så stille med hinanden. Jyden, han er stærk og sej. Den samme dag om morgenen, der havde Tulle og Gerda, de to døtre fra Kron, de havde netop rengøring på gang. Og de havde der tidligere om morgenen, der havde de opdaget, at navneskiltene fra dørene dernede i dødscellerne, de var taget af. Og der var både Tulles mand og far og bror og den andens far og svoger imellem. Senere på formiddagen, der blev de ført til kommandanten, den tyske kommandant for fængslet. Og der udtalte han til de to piger,
at de døde som tapre og modige mænd. Han ønskede, at Tyskland havde mange af den slags. Der var på Vestre Fængsel, på den afdeling, vi var på, i den tid, vi var der, der var der en vagtmester Belling. Han var østriger. Han var ham, vi kalder en pæn mand, sort hårdt. Han havde en hel række af medaljer på sit bryst, også det tyske jernkors. Vi oplevede pludselig en dag efter middagsmaden i fængslet. Der havde vi bredt madrasserne ud, og så har vi fået den vane at lige lægge os en halv times tid. Det var ellers ikke noget, vi måtte. Pludselig går nøglen i døren, og vi får jo op og var klar over, nej, nu får vi skæld ud. Men det var selve vagtmesteren, der trådte ind, og han sagde, de er blevet. Ui, vi kunne blot blive liggende. Og så havde han en skål med kødstomper i, og det satte han på det lille bord, vi havde derhenne i enden af cellen. Og så sagde han, det kunne vi så sammen dele og bruge til vores brød til aften. Og så stod han stille lidt, og så gik han ud. Der var den ene af Christian U. Hansens kammerater deroppe fra Aalborg. Poul Gessing hed han. Han for lidt op, da han var gået, og sagde, hvad man han ville se sådan en fyr. Han må ikke gå ind til. Han må ikke gå ind til vi almindelige fanger. Sådan kanon. Han er ude på en eller en anden ting. Og den mere meget fornuftige af Svinding sagde, ah, lad os nu ikke have noget væsen med ham, Poul. Den her, Poul Gessing, han var helt sikker på sin dødsdom. Det han havde lavet, det var i hvert fald. Og han fik den også. Hans kone, hun sad også på Vester. Hun var også sikker på dødsdom, men hun var gravid. Og så er der jo noget med loven. Lovene med den slags ting. Det mente Poul nu ikke, de tog hensyn til. Det gjorde de alligevel. Hun blev ikke henrettet. Men denne vagtmester, Belling, han kom et par dage efter igen. Og så er det så mærkeligt, at han kommer inden for døren og trækker døren til efter sig lige så stille. Så siger han til Poul Gessing, hvad han havde lavet, hvorfor han sad her i tysk fængsel. Poul var ikke sent til at svare. Han svarede Belling, jeg har haft en marcipanfabrik. Jamen det mente Belling ikke, det var forbudt. Jo, siden tyskeren var kommet, var det forbudt. Han kunne ikke komme videre med ham. Et par dage efter havde vi igen Belling derinde. Og det var en aften. Og pludselig, så siger vagtmesteren til ham, da han kaldte på ham, hen til sig, om den marcipanfabrik. Og så gjorde han tegn sådan ligesom noget, der sprang i luften, om det var hud. Bum. Ja, det var det. Og derfor var han sikker på, det eneste han ventede på, det var bare en dødsdom. Så siger denne Belling, at det brugte tyskerne ikke. Det måtte vi endelig ikke tro. Det var ganske propaganda, når krigen var forbi. Den her Poul Gessing, han for simpelthen op. Han var en lille fast mand. Og så tog han fat i reverserne af vagtmesterens jak. Og så sagde han til ham, imens han faktisk ruskede vagtmesteren. Vi var simpelthen klar over, nu går det galt. Så sagde han, min dødsdom, den ligger helt sikkert hos Gestapo. Men din dødsdom, det er den uniform, du er i. Det resulterede i, at vagtmester Belling fortalte ham, at han var skolelærer fra Østrig, og han havde fattet sympati for denne celle. De kaldte den den grose celle, den hvor vi var på et vist tidspunkt 18 mand i. Han havde fattet sympati for denne celle, og det havde han, fordi han mente, det var almindelige mennesker, den jævne mand. Det var vi et udsnit af. Men i de skolebøger, som han havde brugt i Tyskland, der havde han lært sine elever, at Danmark var et fattigt land. Det danske folk kunne ikke brødføde sig selv.
Vi kunne ikke få føden uden Tysklands hjælp. Vi var fag, og vi var et ussel folkefærd. Men det var ligesom han syntes, at den tid han havde været her, at de skolebøger var past, hvis ikke helt rigtigt. Og så er det lige det, jeg vil fortælle, at den morgen, hvor vores kammerater, de blev henrettet, pludselig går døren op hen på formiddagen, og vagtmester Belling træder ind. Der er stengulv i sådan en celle, så man hører ham tydeligt, også fordi man har vendt ryggen til ham. Vi, der var tilbage, vi gik i modsatte hjørne hen under vinduet, og hørte hans skridt langsomt hen imod os. Pludselig hørte han stå stille og siger, da Blondes bruder kom her. Jeg var klar over, det var mig, min bror var blond. Jeg agtede ikke at gå hen til ham. Han nærmer sig mig og lægger hånden på min venstre skulder. Jeg fører hånden op, tager fat i hans ærme og smider hans arm ned. Og han førte den ikke op igen. Og pludselig står denne forhenværende skolelærer og halvvejs bryder sammen ved siden af mig. Fortæller, at han havde haft kommandoen over det hold, som førte fangerne bort om aftenen, vore kammerat. Han forstod dem ikke, for de sang i bilen, da de kørte derfra. Han kunne fortælle, at de havde fået lov til at skrive et sidste brev hjem, men der var ingen tårer. Det var rigtige soldater, kaldte han dem. Og så sagde han, at de tyske dødsdomme var ikke gans propaganda. Og så forlod han cellen. Straks var luften et væld af sang. De tusind tårne tog til at tone, så landet fyldte sig klokkers klang. Og byer blomstrede i rødt og hvidt, og det var for Danmark frit. Ja, Danmark frit. Det var en som tusind andre, og ingen morgen i tusind år, da Danmark vågnede med klare øjne til glædes timer og frimandsborg. Og landet lyste fra sund til klit, for det var for Danmark frit. Ja, Danmark. Stille de tapre døde, hvis navne lever i Danmarks navn. Og takken syger til dem, der sejnet, og dem, der sidder med tunge savn. Gud trøste dem, der har lidt og strid, til det blev for Danmark frit. Ja, Danmark. Men du som styrter de stolte skriger og løser fange af bold og bånd, dig flyver hjerternes tak i myre, hvor skæbne er i din stærke hånd. Nu er det for Danmark frit. Velsigne Herre fra sund til flit, så